sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme min smykkesamling 2019, fordi at mine smykker bare er blevet ekstremt efterspurgt. Det er både her på min YouTube, men også især på min Instagram-profil, hvor folk bare spørger, sådan, om jeg vil filme en video, hvor jeg forklarer, sådan, hvor er mine smykker fra, eller ja. Yeah. Så det har jeg selvfølgelig tænkt mig at gøre i dag. Inden den her video starter, er jeg nødt til lige at markere den med reklame, eftersom at jeg har fået en masse af de her smykker i sådan nogle PR-gaver. Det vil altså sige, at jeg har ikke fået noget for at lave den her video, eller få betaling for noget af det. Det er bare nogle søde smykkefirmaer, som synes, at det kunne være fedt, hvis jeg for eksempel gik med deres smykker, og så derfor har de sendt det til mig. Ja, jeg kan virkelig godt lide smykkerne, så det er ikke fordi, at sådan, jeg laver den her video udelukkende for at reklamere eller noget. Jeg vil bare vise jer mine smykker. Men sådan er reglerne, og det er man nødt til, så det håber jeg kan bære over med. Og ja, så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang. Okay, så hvis vi starter med de smykker, jeg bare sådan altid går med. Det er faktisk smykker, jeg nærmest sover med. Det er kun lige min ørering og mit ur, som jeg lige tager på, fordi de er ikke så rare at sove med. Men i hvert fald så er der bare nogle smykker, jeg altid går med. Dem synes jeg lige, at jeg skal give en ekstra credit til, fordi at de er... Ja, det er bare dem, jeg altid går med. Så hvis vi starter med mit højre håndled, der har jeg mit ur. Og inden I begynder at skrive alt muligt ned i kommentaren med, at jeg har det på det forkerte håndled, så er det bare højre håndled, der altid har faldet mig naturligt ind at have mit ur på. Jeg kan slet ikke have det på venstre. Jeg synes, det gør ondt, og det er underligt, og jeg kommer altid alligevel til at kigge på højre. Det her ur, det er i hvert fald fra Marc Jacobs. Min mor, hun købte over den blå avis til mig i julegave. Det fungerer helt fint, og jeg er mega glad for det. Det, jeg godt kan lide ved det her ur, det er, at det er sådan meget maskulin. Altså sådan, det er meget sådan herreur, og jeg elsker at blande det feminine og det maskuline i en garderobe. Jeg tror også, at halvdelen af min garderobe er sådan fra mandeafdelingen forskellige steder. Så uret, det gør bare en stor ting. På mit venstre håndled, der har jeg så to armbånd fra Camille Brink. Og det er de her to kædearmbånd, hvor det ene er mindre end det andet. Jeg synes, de her de er mega pæne, sådan, og de gør bare et eller andet. Ja, I kommer til at lægge mærke til i den her video, at jeg blander ret meget guld og sølvsmykker. Fordi jeg ved ikke, men jeg har bare altid gået med sølvsmykker sådan på mine arme. Og så har jeg altid haft guldsmykker heroppe. Og jeg ved ikke helt, jeg tror godt, jeg vil have guldsmykker også på ring, altså med ringen og sådan noget. Men så synes jeg bare ikke, det passer med, at jeg har et sølvur og sådan. Så jeg synes, det er lidt forvirrende, men det passer egentlig meget godt, det jeg kører lige nu. Hvis vi går op her til min hals, så har jeg tre halskæder, som jeg altid går med. Den første, det er min guld kædechoker fra Camille Brink. Jeg synes, den er mega fed, og ja, jeg går altid med den. Så har jeg mit Dagmar-kors, og det er nok det smykke, der er blevet allermest efterspurgt. Men det her Dagmar-kors, det fik jeg til min konfirmation, og jeg har egentlig gået med det lige siden. På bagsiden, der står hele fadervor, som man skulle kunne uden ad til min konfirmation, så det er også sådan, symboliserer lidt noget ved den dag. Altså, jeg synes, det er virkelig flot, og ja, det symboliserer bare en mega god dag. Og den sidste og tredje halskæde, jeg har, det er den her guldhalskæde med sådan en guldfirkant. Jeg synes, den er pissefed, og jeg har fået så mange komplimenter om den. Den er fra noget, der hedder Frederik IX Studios. Så skud til dem, de er fucking søde. Den er jeg i hvert fald virkelig glad for. Hvis vi kommer til mine ører, så vil jeg bare lige sige, at jeg er overhovedet ikke færdig med at få pierced mit øre, fordi jeg elsker, når man har mange sådan, ja, piercinger i øret. Hvis vi starter med mit venstre øre, så har jeg den her Helix. Det tror jeg faktisk, det den hedder. Jeg har i hvert fald en piercing heroppe, og den fik jeg pierced i med en nål i 2015, så det er 4 år siden. Den er virkelig gammel, og jeg har bare altid gået med den. Den er pissefed og gør virkelig noget for, ja, ens ører. Så har jeg tre huller her nederst i mit øre. I de to bagerste huller, der har jeg sådan en lang ørering, som jeg har snoet igennem begge huller. Og den er også fra Frederik IX Studios. Man kan selvfølgelig også bare vælge at tage den i et hul, men yeah. Så har jeg de her sådan tykke guldøreringe, som er sådan lidt små i det, men det er vel de her hoops, hvis man kan kalde det det. De er købt på Asos, og jeg er pisseglad for dem. De er dog virkelig tunge, så der er nogle dage, hvor jeg kan gå med dem, fordi det er jo så, at mit øre lige skal sådan hele igen. Og herhen der har jeg bare en lille ring. Jeg tror faktisk, den er i sølv. Den er i hvert fald fra Månesten, og jeg plejede altså at have et tredje hul her, men det groede sammen, eller sådan, lige pludselig kunne jeg bare ikke finde det. Så det var i hvert fald alle de smykker, jeg altid gik med, så nu synes jeg, vi skal gå videre til alle mine andre smykker.
Hvis vi starter med den her lille skål, så har jeg for det første et spænde, som jeg har købt inde i butikken Nord inde i København. Jeg synes, det er mega sødt, det her spænde, og jeg har det også på et billede på Instagram. Jeg havde det også på her til min fødselsdag for over en måned siden. Så jeg synes, det er mega sødt, og jeg ved godt, det er mega på mode, og det er totalt mainstream at have det. Men jeg kan virkelig godt lide det. Hvis vi starter med ringen, så har jeg lavet nogle forskellige sammensætninger af ringen, som vil komme her om lidt, og så vil jeg bare forklare, hvor at ringene er fra. De første ringe her, de er fra Camille Brink, og det er de her kæderinge, og jeg synes, de er pissefede og sådan lidt robuste i det. Den første ring, der er på ringefingeren, er fra Visk, og det var faktisk det samarbejde, Astrid Olsen lavede med Visk, dengang hun lavede en smykkekollektion med dem. Og den ring, der er på pegefingeren, er en ring fra Pico, som jeg fik af mine to veninder, Emma og Laura, til min 17-års fødselsdag. Den ring, der er på ringefingeren her, er fra Jane Køni, og det er deres V-ring, som jeg ved har været ekstremt populær og er sikkert stadigvæk populær. Og den ring, jeg har på pegefingeren, er fra Månesten. Og de sidste fire på ringen, jeg vil vise jer, de er alle sammen fra Garba. Og jeg synes, de er pisse nice. Jeg synes, det er mega fedt, at Victoria, hun ligesom har fået lavet det her smykkefirma. Jeg ved, det er noget, hun har gået og drømt om i lang tid. Så bare det, at hun har et smykkefirma og flere kollektioner. Det synes jeg er mega fedt, og jeg er mega stolt af hende. Hvis vi så går videre til øreringen, så har jeg et par sølvhoops, som er mega slidte og rustne, og det er ikke engang ægte sølv, så de er allerede begyndt at blive sådan lidt rustenfarve. Jeg skal i hvert fald have købt mig et par rigtige hoops, så hvis nogen af jer ved, hvor man kan få sådan noget, må I rigtig gerne skrive det ned i kommentaren. Men i hvert fald dem her går jeg altid med, hvis jeg skal til fest eller et eller andet, hvor det skal være lidt vildere. Så har jeg nogle andre guldøreringe fra Garba, som er fra hendes Wave Collection. Jeg synes også, de er mega fede og vildt fede, så hvis man har sådan et basic outfit på, så kan de øreringe ligesom pifte op. Så ja, det var egentlig alle de øreringe, jeg havde. Hvis vi går videre til armbånd, så allerførst vil jeg lige vise jer et mega sødt armbånd, som jeg fik af en af mine følgere på min bogtur. Jeg tror, det var i Randers. Ja, hun gav mig det her armbånd. Jeg har faktisk gået ret meget med det, fordi jeg synes, det er ret pænt. Det er jeg mega glad for. Tak til dig, der gav mig det. Og så har jeg også et sæt af fire guldarmbånd på forskellige mærker, som jeg elsker at sammensætte. Jeg elsker at have mange armbånd på, og jeg synes i hvert fald, det er fedt, at når der er forskellige vedhæng og så videre på. Dog er der nogle armbånd, jeg ikke lige ved, hvor er fra, men jeg skal nok prøve at finde det. Det sidste, vi kommer til nu, er halskæder, og jeg elsker halskæder, og jeg skal have mange halskæder på, så ja, den vil jeg vise nu. De første to halskæder her, de er fra Naked. Det går faktisk ikke særlig meget med dem, men jeg har dem stadigvæk. Så har jeg to halskæder, som jeg fik af min mor, derfor ved jeg desværre ikke, hvor de er fra. Og det er bare sådan nogle helt to normale sølv plain kæder. Så har jeg et smykke fra Jane König, hvor at der er indgraveret et L i, og det fik jeg helt tilbage til min 14 års fødselsdag, så det er ved at være rimelig lang tid siden. Og så har jeg endnu et smykke fra Janne König, som jeg også fik der omkring min 13 eller 14 års fødselsdag. Og det er med det her stjernetegns vedhæng. Jeg er fisk, så jeg har et vedhæng, hvor der står fish. Det næste smykke, jeg har, det er et smykke, som jeg fik sendt for 100 år siden af en Instagram-side. Og jeg ved, det, jeg kan simpelthen ikke huske, hvilken Instagram-side det var, men den var i hvert fald fra USA. Så det var ikke en dansk Instagram. Og jeg synes, den er mega fed, den er sådan lang i det. Så den plejer jeg også tilføje sådan til mine tre halskæder, jeg allerede går med i forvejen. Så har jeg en halskæde fra By Bean. Jeg blev inviteret til et mega fedt event, og så kunne vi derefter sammensætte vores egen halskæde. Så kunne man vælge, hvilket vedhæng man ville have, og så betød det noget bestemt. Og jeg tror, at nøglen er the key to love. Og så er den her blomst. Åh, jeg kan simpelthen ikke huske, men jeg tror, det var sådan noget med livsstil eller sådan noget. Eller happiness. Så har jeg en sølv halskæde, også fra By Bean, som er det der My World eller The World kollektion. Næstsidste halskæde er fra Garba, og det er fra hendes aller første kollektion, som jeg kunne huske, jeg fik, da vi skulle holde hendes launch meetup i 2016. Så ja, det bringer en masse gode minder frem. Mit allersidste smykke er et smykke, som betyder rigtig, rigtig meget for mig, og det er det her lille bitte halskæde, som nærmest er en choker til mig nu. Det er med sådan en hjerte med ægte diamanter i, faktisk, og det var en halskæde, jeg fik til min dåb, og det er derfor, den er så lille, fordi den blev tilpasset til, at jeg var en lille vaps. Så ja, det betød meget for mig.
Så ja, det var egentlig alle mine smykker. Jeg håber, at I kunne lide videoen, og måske fik noget inspiration til, hvilke smykker I kunne gå ud og investere i. Jeg elsker smykker, og jeg synes, det er... Altså, jeg kan sætte gå ud en smykker, og føler mig så nøgen. Jeg synes virkelig, det gør noget for et outfit. Jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide den her video, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!